Hej og velkommen. I dag laver vi 5 tibetaner 5 gange. Du har ikke brug for meget. En måtte, eller du kan også direkte gøre det på gulvet. Stå i midten af din måtte. Dine hænder de er skulderhøjt ud til siden og drejer langsomt i rolig hastighed til højre. Med små skridt. Kig lidt ned. Og efter du når 5 gange, så stå stabil og kig på dine tommelfinger, øje højt. Træk vel ned i maven, gennem din næse. Det kan sagtens være, at det drejer lidt. Han er ud til siden, anden retning. Vi drejer mod venstre. Spænding i dine fingre, de er strakt og aktiv. Albu er også strakt. Små skridt. Lang rygsøjle. Og træk vejr. Fokuser din tommelfinger. Anden tibetaner. Så du ligger ned på ryggen. Stræk dine knæ. Flex dine fødder. Dine hænder de er lige på siden af din krop. Træk din navle ind og løft begge fødder op samtidig. Din helt ned til bryst. Indånding, udånding. Synk ned. Løs spænding ikke helt op. Indånding kom op igen. Udånding ned. 2. Kom op igen. Udånding ned. Stræk knæ. Flex dine fødder. Fødder er helt sammen. Trælleritual. Kom på begge knæ. Dine knæ de er hoftebred. Dine hænder de er på baglår eller balle bag ved dig. Lang rygsøjle, træk navle. En indånding, du bøjer dig tilbage. Udånding, du runder helt ned til bryst. Din rygsøjle, den flexer. Indånding, du kommer op igen. Bryst løfter op højt. Udånding, du runder. Indånding. Og udånding. Indånding. Og udånding. Fjerde ritual. Dine fødder er sammen. Knæ er sammen. Måske en fuld bred afstand dine fødder. Dine hænder de er direkte under din skulder. Og du presser ind i dine fingre, spidserne. Løft din hofte op. Og så kommer du i sådan en bro stilling. Indånding, du løfter op. Hvis du kan, kig over din hoved. Udånding, du kommer ned, og du spænder hele tiden i dine arme. Og din skulder drejer ud, op, indånding. Udånding ned. Indånding. Træk navle ind, løft højt op, kig over hovedet, hvis du kan, og det føles rigtigt. I din egen hastighed. 5 gange. Sidste og 5. ritual. De 2 hunde, så du er skulderbred med dine fingre. Pres virkelig ind i dine fingerspidserne. Drej din albu ud. Rygsøjle er langt. Du starter i en planke. Synk langsomt ned. Hold mavespænding. Bryst trækker frem mellem dine skuldre. Pres ind i dine fingre. Du kommer i den hundestræk. Hund kigger op. Og den anden hundestræk. Hund kigger ned. Rygsøjle er lang. Knæ er strakt. Spænding i mave. Indånding. Du kigger op. Udånding. Langt. Og højt op, hofte op. Indånding. Synk ned. Udånding. Lang rygsøjle. Hofte højt op. Stræk knæ. Pres i dine fingre. Stræk din arm. Det var 5 gange. Man kan skrue lidt op, men vent lige 2 uger. Du må gerne gøre det her hver morgen.
så kan du komme op til 21, men det tager lidt tid. Og du må gerne gøre det i din egen hastighed. Der er ikke noget, der skal gøre ondt. Tak for i dag.